lavligt at bruge sin kone. Jeg ved ikke, om de er for bange for at få et underspark, eller hvad det er, der... Skal i hvert fald have et lille spredt. Eller hvad det er. Mange af kæmperne vikler deres ben rundt, og de andre kæmper, kan du takke for det? Hvis de vikler benet rundt? Om den andens ben. Var det, ikke... Var det ikke... Ja, den her stadig sætter som grabber. Ja, så betyder det også, at det er den der. Ja, det er det, jeg kunne nemlig ikke. Island skal have deres første internationale siden Lynår, der har været den eneste de sidste 20 år nærmest. Er det kæmper og dommer, så er det altså godt nok... Det Søren skulle ned til Grand Prix, det var også to stævner, var det ikke? Der var også et eller andet, både Grand Prix og blandt andet, synes jeg. Nej, det kan godt være, det kun er Grand Prix. Ja, det var selve finalen. Men han har også været meget stået af. Direkte efter, at han skulle løfte armen til den rigtige side.